Ja, der var ikke så mange trafikregler, der skulle overholdes i aftes, da man holdt et lille gadeløb i Assens. Her havde man nemlig afspærret en 2 kilometer rute, og så cykelrytter i alle alder, de kunne dyste som på en rute, der altså inkluderede masser af brosten. Ruten er på 2 kilometer. Vi er nu klar til endnu et cykelløb her i Assens. For udover dem, som vi arrangerer i forbindelse med TV2 på tur, så har kommunen også gang i alle mulige arrangementer, som har med cykling at gøre. Og hvordan kan det være, at I har lavet endnu et cykelløb her? Vi har lavet cykelløb over det hele, og det har vi gjort hele dagen, og det gør vi i morgen. Og det er alt lige fra børn til seniorer og alt derimellem. Og det er for enhver smag, og hvad kan man sige, signalet i det er jo bredden i det, at danskerne skal være med, og det skal slutte op om noget, de kan være sammen om. Og det er jo alt lige fra eliteplaner ned til børn på 3 år i virkeligheden. Og det er det gode ved det. Og nu er det altså lige før det går i gang her på løbet, som er inde i Assens midtby. Og lad os lige høre hernede. Hvordan ser du frem til det her løb? Og vi er væk. Jamen, jeg ser frem til at gennemføre løbet. Stille og roligt. Vi har 2 minutter. Hvad tror du, det bliver for et løb? Det bliver et svært løb, et hårdt løb. Det bliver rigtig hårdt. Der er mange stærke ryttere. Jeg prøver lige at bevæge mig herhen. Brostenene her, hvad bliver det svært? Ja, det bliver svært med de her folk, der er til start. Vi er jo et meget blandet flok, så det skal nok blive spændende, når vi kommer rundt de første par gange, men det er kun de første par omgange, så jeg tror, det bliver spredt nok. Så det bliver hyggeligt. 3, 2, 1, kør! Kør! Der er mødt masser af mennesker op til løbet, som køres i forbindelse med Open by Night. Rytterne de kører på en rute af i alt 2 km lang. Den kører de på i en time, og når den time den så er gået, så skal de færdiggøre den omgang, de er i gang med. Og den, der så har kørt længst og kommer først i mål, det er ham, der er vinder. Og der er mere end æren på spil her i løbet. Der er nemlig en cykel til den bedste mand og den bedste kvinde, som stiller op i løbet. Og som man kan se, så er det altså ikke bare et helt let løb, fordi en stor del af den her rute, det kommer til at foregå på de brosten, som man kan se, der er over det hele. Løbet er slut. Nummer 1, Anders Fjelle. Her kommer første bommel. Som man kan se, så har der været rigtig stor opbakning her i byen, og der er også fundet en vinder nu, og det er Anders Fjeller, som står lige her ved siden af mig nu. Først og fremmest, hvordan var det at køre på den her rute med alle de her brosten? Jamen for mig har det været dejligt, og jeg synes jo, nu har der været så meget brostensnak i turen, og jeg synes jo, det er fedt. Altså, det er fedt at få lov at køre lidt brosten, og det hører sig også hjemme i et godt gadeløb, altså. Det er helt fint. Og du tog så både sejren og en ny cykel. Hvordan har du med det? Jeg har vel aldrig dårligt ved at stå øverst på podiet, det må man jo sige, så det er dejligt, og jeg synes, det er umiddelbart et godt arrangement, og fedt at se så mange mennesker hernede. Det har været rigtig godt.